hedder Liselotte, og det her det er nogle af mine hundevenner. Jeppe, Carlo og Dixie. Mennesker har altid været gode venner med hunde, og faktisk så var hunden menneskets første husdyr. Hunden de hjælper mennesker på mange forskellige måder. Her kan du se nogle af dem. Det første, man brugte hunden til, var jagt. Her kan I se jagthunden Donna, som henter en fasan. På plads. Ja, det er... Ja, på plads. Hunden kan også flytte og passe på får og andre husdyr. Prøv at se her, hvor dygtig hyrdehunden er til at samle fårene omkring hyrden. Politihunden hjælper os med at finde mennesker og ting, som er blevet væk. Her ser jeg politihunden Arnold, som leder efter drengen Calvin, der er forsvundet. Hunden bruger lugtesansen til at følge drengens spor. Ved at gø fortæller Arnold, at den har fundet Calvin. I dag var det heldigvis bare træning. Calvins stedfar Søren, han er nemlig politimand, og Calvin han hjælper Søren med at gøre politihunden Arnold rigtig, rigtig dygtig. Hunde kan også hjælpe blinde og andre handicappede. Her ser I pigen Frik og servicehunden Taco. Frik er handicappet og kan kun bruge den ene arm. Taco hjælper Frik med mange ting. For eksempel hjælper Taco med at tage jakken af, åbne en skuffe og hente ting for Frik. De fleste hunde har vi bare som familiemedlemmer, fordi de er søde, og vi holder af dem. Hunde de er flokdyr, og de kan godt lide at være med i en gruppe, især deres familie. Men hunde de taler et andet sprog, end vi mennesker gør. Her kan I se, hvordan to venlige hunde opfører sig, når de hilser på hinanden. Men se, nu snuser de hinanden i rumpen, og det gør vi mennesker jo ikke, når vi hilser. Nu kender hundene hinanden, og så går legen i gang. Hej, Karoline. Hej, Julia. Hej, Daisy. I Danmark har vi rigtig mange hunde, så selvom du måske ikke har hund derhjemme, så vil du møde hunde hos kammerater. Og mange andre steder, f.eks. på gaden eller i parken. Og derfor er det vigtigt, at du ved, hvordan man taler med en hund. For hvis hunden den bliver bange eller gal, så kan du risikere at blive bidt. Prøv lige at se med her. Her er en pige, som gør det helt forkert. Hun spørger ikke ejeren om lov, så hun ved ikke, om det er en venlig hund. Og hun spørger heller ikke hunden om lov. Ham her, han gør det også helt forkert. Han glemmer også at spørge om lov først. Og så bøjer han sig ind over hunden og klapper den oven på hovedet. Det kan den heller ikke lide. Ej, nej, nej. Vi spoler lige filmen tilbage og ser, om de kan gøre det rigtigt. Se pigen. Hun stopper op og spørger først ejeren om lov til at hilse på hunden. Ja, det må du godt. Hvad hedder den? Den hedder Joyce. Hej, Joyce. Hun siger hundens navn, og hunden viser, at den gerne vil hilse ved at komme hen til hende. Hun nusser hunden med rolige bevægelser på siden af hovedet. Det kan hunden godt lide. Den synes, det er hyggeligt, at der er børn, der snakker med den, når de spørger først, ikke også? Og hvad så med drengen? Kan han også gøre det rigtigt? Drengen spørger om lov til at hilse på hunden. Hunden er ikke så stor, så drengen sætter sig ned på huk på afstand af hunden og kalder på den. Nu vil hunden gerne hilse på drengen. Han stiger ikke på den, men ser lidt væk, mens han ærer den med rolige bevægelser på siden af kroppen. Det synes hunden er meget bedre. Tit møder du hunden hjemme hos kammeraterne. I dag skal Jesper med Cheyenne hjem efter skole og spille computerspil. Cheyenne har en hund. Den hedder Jana. Jesper kommer tit hos Cheyenne, så han kender godt Jana, og de er gode venner. Og alligevel så er der nogle ting, som Jesper han skal passe på. Hov, stop en gang. Selvom man kender en hund, så kan den ikke lide at blive krammet og omfavnet. Den kan tro, at man prøver at holde den fast, og det kan gøre den bange, eller måske bliver den gal, og så kunne den finde på at bide dig.
Sæt dig i stedet for ned på gulvet og kald på hunden, så giver du hunden mulighed for at komme til dig, hvis den gerne vil snakke. Det her er den helt rigtige måde at gøre det på, hvis hunden tager noget fra dig. Du skal ikke prøve at tage det selv. Du skal altid kalde på en voksen. Her er Jesper nede i byen. Han får øje på Jana, som sidder bundet foran en butik. Hej Jana. Men selvom han kender Jana, så går han ikke over og hilser på den. For han ved godt, at man aldrig må hilse på en hund, som står bundet. Heller ikke selvom man kender hunden. Prøv at se, hunden den passer på bilen, og den bliver gal. Når den gør, så siger den i virkeligheden, gå væk, det her det er min bil. Du kan også møde hunden andre steder, du færdes. Hvis du møder en løs hund, som løber hen til dig, så tag det helt roligt. Stop op og stå helt stille med siden til. Lad være med at råbe. Hold armen inde til kroppen og se væk fra hunden. Så synes hunden, at du er kedelig, og så går den sin vej igen. Hjemme hos os selv, der er det lidt noget andet. Vores egen hund, den kan godt lære at være tryg ved, at vi i familien nusser med den og hygger med den og krammer lidt om den. Men vi skal altid respektere hunden, og vi må aldrig gøre noget, som gør hunden ondt eller gør hunden forskrækket. Der er også nogle steder, hvor hunden har helle. De er vigtige at kende. Når hunden ligger i sin kurv, så skal du lade den være i fred. Når hunden den spiser, så skal du lade den være i fred. Når hunden har et kødben eller legetøj, så skal du også lade den være i fred. Der er ingen, som synes, det er sjovt at blive drillet. Heller ikke hunde. Se nu den her hund. Den bliver rigtig vred på drengen. Sådan en drillepind. Hvad laver du? Undskyld. Det vil jeg ikke have. Hvor driller han dig? Jeg synes, du skulle komme ind og sige goddag til den i stedet for. Ikke? Så kan det være, at I kan blive gode venner. Tak. Lad pinden blive udenfor. Det er sådan en sød hund. Se, så lukker vi lågen. Drengen ved heller ikke rigtigt, om han tør hilse på hunden. Han har jo lige drillet den. Jeg tror ikke, at jeg har en kiks, du kan give den. Prøv at se. Ja, prøv. Så prøv at kalde på ham. Lidt tungt. Se, det var meget bedre. Nu er det en meget sødere hund, og det er også en meget sødere dreng. Hvis vi mennesker er søde ved hundene og behandler dem rigtigt, så lærer de også at blive glade for os. Er det ikke også rigtigt? Ja. Yeah. Det hele starter, når de er hvalpe. Hvalpe er nysgerrige og har godt af at være sammen med børn. Måske bliver du en skøn dag lige så dygtig som Silja og Biffer. Eller Emilie og Celine og deres hund, Kofi. Nu har du set en film om børn og hunde, og du har lært, hvordan man skal omgås hunden. Kan du huske de vigtigste ting? Spørg altid ejeren, før du rører hunden. Spørg også hunden om lov. Lad altid hunden komme det sidste stykke hen til dig. Rør ved hunden med rolige bevægelser. Den synes, det er hyggeligt, at der er børn, der snakker med den, når de spørger først, ikke også? Lad altid hunden være i fred, når den hviler sig. Sover. Spiser, ligger med legetøj eller kødben, sidder i en bil eller er bundet. Og lad altid være med at drille. Hvis du husker de her råd, så bliver hundene glade og trygge, og så risikerer du ikke lige så let at blive bidt. Og måske opdager du, ligesom mig, hvor dejligt det er at have en hundeven. Er du sød? Er du sød?
Thank you.